Action! Vågn op, mand! En gang til. Så du står rigtig til en hjemløse, mand. Hvad laver du? Ja, det skal jeg. Fuck, hvad er det dig hjemløs? Stop! Nej. Og han er stadig stiv. Han er ikke drukket noget, faktisk. Han er bare Det er bare lige for mig cola. Ja. Men det er bedre. Ja. Prøv at sætte en stakkels, mand. Den hjemløse, der bliver driller. Fuck, der er det ikke. Action! Nå, han går. Ja, sådan her. Ej, hvor er du ondt.